Klokken er 18. Og velkommen til DigiPibi TV. Endnu en gang velkommen til mit kontor. Mit navn er Eva Fogh, og i dag vil jeg vise jer en bunke videoer lavet af nogle virkelig seje piger. Den første video, jeg skal præsentere i dag, er lavet af Mathilde, som viser, hvordan man bruger Bluetooth, og fortæller lidt om, hvad det er. Blandt andet nævner hun en lille robot, der hedder Sphero. Det er ham her. Han er virkelig sej og kan rigtig mange ting og sager. Han er faktisk så sej, at Star Wars, den nye film, har lavet en lille robot, der hedder BB-8, sammen med Sphero. Den kan man købe nu, og lige så snart, at jeg finder et par tusind kroner, så skal den i hvert fald hjemme og bo hos mig. Men lige nu, værsgo. Bluetooth. Hej alle sammen, jeg hedder Mathilde. I dag vil jeg gerne fortælle jer om Bluetooth, hvad det er og hvad det egentlig kan bruges til. Så lad os komme i gang. Bluetooth er et trådløst system, der kan gøre det muligt for dig at lave et samarbejde mellem f.eks. din iPhone og din iPad. Det, der kan bruges til, er f.eks. hvis du har en Bluetooth-højtaler, kan du sætte musik fra din mobil over til højtaleren uden at bruge en ledning. Det er faktisk rigtig smart. Du kan også bruge det til mange andre ting. Man kan f.eks. nu få Bluetooth-høretelefoner, som er høretelefoner uden ledning, hvor du sætter mobilen til høretelefonerne via Bluetooth og sætter musikken over der. Du kan bruge det til en hel masse ting. Du kan faktisk få robotter, som kan styres fra din telefon, hvis du connecter den med Bluetooth. Det er rigtig, rigtig, rigtig smart. Jeg bruger især meget Bluetooth, når jeg skal arbejde med Sphero'er, som for eksempel, det er nogle små, runde robotter, som du kan få til at køre via din mobil, hvis du connecter den med Bluetooth. Jeg synes, at Bluetooth det er rigtig, rigtig sejt, fordi der er enormt mange muligheder, og det gør på alle måder bare dit liv meget lettere. Så nu har jeg fundet vores Bluetooth-højtaler frem fra Sony, og det, jeg vil vise jer nu, er, hvordan jeg får musikken herfra hertil, uden at bruge en ledning. Det jeg har gjort nu er, at jeg har slået Bluetooth til på min telefon, fundet navnet på højttaleren og tilsluttet den hertil. Det var så desværre alt for den her gang. Jeg håber, at I lærte noget, og jeg håber, at I kunne lide min video. Jeg håber, du blev meget klogere. Bluetooth er faktisk en af de ting, vi bruger rigtig, rigtig meget her i den digitale tekniske verden. Og det sjove er, at den faktisk er navngivet efter Harald Blåtand, en gammel dansk viking. Den næste video, vi skal i gang med, det er en karaoke-app. Nu er det Maja, der vil vise, hvordan karaoke-appen Voice, I kender måske Voice Junior, hvordan den kan bruges. Og Maja havde hække den dag, så hvis hun ser lidt sjov ud, og der kommer nogle sjove lyde, så er det derfor. Hej alle sammen. Jeg vil fortælle jer, eller jeg har hække. Jeg vil vise jer en karaoke-app. Skal jeg sin telefon? Den her. Og så er det The Voice, hedder den. Så går jeg på den. Så loader den, og så viser den nogle sange, som jeg har. Den virker sådan, at man kan gå ind på popular, som bare er populære sange. Og det er Just Added, som så er sådan nogle nye sange derinde. Og så er der Free, som er de gratis sange. Og så er der All, som er sådan alle sangene. Og My Songs. Der er også VIP, men det er jeg så ikke lige medlem af. Så ja. Men jeg vil bare synge den her tutorial for jer, så jeg kan vise jer, hvordan det virker. Så klikker jeg bare på tutorial.
Og så trykker jeg på se. Du står på preparing this stage. Så record. Welcome to The Voice. Let's start by singing a simple note. Like this. La. Let's sing it together. La. Great. If the note is green, you hit it perfectly. Now try it with the first verse of Love Song from Sarah Bareilles. Head underwater, and they tell me to breathe easy for a while. Fantastic. Ready? I'm holding on your rope, got me 10 feet off the ground. I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. Så det var så bare, så man får nogle tokens, som det hedder, til at købe nye sange. Ja, det var egentlig bare det. Jeg tror ikke, der er så meget mere til det. Så ja, jeg håber, I kunne lide det, og farvel. Nu har Maja vist, hvordan at du kan få rystet lidt støv af stemmebåndene. Og så synes jeg, at det er på tide, at vi får rystet støv af de små grå. Nu vil Sofie rigtig gerne vise jer Book Creator. En måde, hvor du kan lave dine egne bøger på din iPad. Og jeg kunne godt tænke mig at vide, om du kan gætte, hvad for et band hun er meget interesseret i. Værsgo. Hej, i dag vil vi se, hvordan man laver e-bøger i Book Creator. Sådan her ser appen ud. Appen er på engelsk, men der står ikke så meget, og der er også små ikoner, som du kan se, hvad du skal gøre. Nu vil jeg gerne vise jer, hvad man gør. Når du kommer ind, så ser det sådan her ud, så har der en lille bog, hvor der står noget om, hvad du skal gøre. Hvis du skal lave en ny bog, så skal du trykke på New Book oppe i venstre hjørne. Så skal du vælge layout til din bog, som er formen på den. Når du har gjort det, så kommer du ind på coveret, som er forsiden af bogen. Du kan gøre forskellige ting. Du kan enten indsætte billeder fra din kamerarulle, eller du kan selv tage billeder, du kan tegne, du kan indsætte tekst, eller du kan optage lyd, eller downloade sangen fra iTunes. På Edhop, så kan du redigere i de ting, du har sat ind. Her er en bog, som jeg har lavet lidt på. Det her, det er forsiden på min bog. Her det er det første side, hvor der står lidt, og så har jeg indsat noget lyd. På disse to sider kan du læse om Harry og One Direction. Og her har jeg indsat en sang. Du kan jo udgive denne bog i iBooks eller på SkoleTube, men når du har gjort det, så kan du ikke redigere i den. Ulempen ved den gratis udgave af Book Creator er, at du kun kan lave én bog. Hvis du har den udgave, der koster penge, koster det 32 kroner. Det var alt for nu. Hej hej! Nu håber jeg, at du er klar til at lave alle mulige forskellige fede bøger om alle mulige ting, der interesserer dig. Prøv for eksempel at præsentere din lærer for en bog lavet i Book Creator. Jeg tror, det vil være mere end almindeligt imponeret. I sidste program viste Andrea, hvordan man brugte Instagram. Hvordan man kom i gang med Instagram, og ja, hvad det er. Og i dag, der går hun skridtet videre. Hej, og velkommen til Instagram Video Day 2. Mit navn er Andrea, og i den her video vil jeg vise jer, hvordan man lægger billeder ud. Når I så har lavet jeres bruger og er kommet ind, så er der så nogle ikoner her for neden. Og det første ikon, jeg vil vise jer, det er det blå kamera, og det er sådan, man lægger billeder og videoer ud. Hvis jeg nu tager sådan et screenshot, så trykker jeg så på det blå kamera. Og så kan man vælge det billede, man nu vil have hernede, så vælger jeg så det her. Og når man har valgt, så trykker man næste. Men man kan se, der står bibliotek, så kan man trykke på video. Det er, hvis man vil tage en ny video, eller billede, hvis man vil tage et billede. Så trykker man næste, når man har valgt det billede eller den video, man vil lægge ud. Så vælger man belysningen. Det kan fx være den eller den. Og når jeg så har fundet den rigtige, så trykker jeg på solen. Og så kan jeg se, hvor meget lys der er. Jeg kan gøre det lysere, jeg kan gøre det lidt mørkere. Og så trykker man på benet.
Så kan man se herinde, så kan man gøre en masse forskellige ting. Der var noget lysstyrke igen, noget konstrakt. Og når man så mener, at billedet det er, som man vil have det, så trykker man næste. Så kan man for eksempel skrive en tekst til billedet. Så kan man for eksempel skrive hej, eller hvad man nu vil. Og så står der tag personer. Så kan man, hvis man følger nogen, eller hvis der er nogen, man godt kunne tænke sig at tagge. Tagge, det vil sige, at man skriver deres Instagram-navn inde i ens billede. Så kan jeg fx lige tage mig selv her. Trykker jeg færdig. Og så kan jeg sige del. Men hvis jeg nu synes, at det kun var nogle bestemte af dem, der fulgte mig, der skulle kunne se billedet, så kan jeg trykke på direkte. Og så kan jeg vælge, så kan man vælge personerne her, hvem der skal kunne se billedet. Så hvis man kunne sige sådan der. Så kan man se, at det var det billede, jeg lagde ud før. Og så kan man se det der lille hjerte. Det betyder, at den, jeg har sendt det til, har liket billedet. Så har jeg skrevet hej, og så kan man se, at personen også har svaret hej til mit billede. Det var så Instagram-video del 2. Jeg håber, I kunne lide den. Hej! Nu er det på tide, vi tager fat i et stykke værktøj. I den her episode og i den næste vil pigerne fortælle om nogle af de såkaldte cloud drives, det vil sige steder, du kan lægge ting ude på internettet og altid gemme dem. Og i dag starter vi med den, der hedder OneDrive. OneDrive er skabt af Microsoft, dem der laver Windows og Word og Excel og alle de der. Måske har du hørt om det, måske har du set det, måske ved du ikke noget om det endnu. Men her er Linnea, der viser, hvordan hun bruger det. Jeg hedder Linnea. Jeg skal fortælle om OneDrive i Office 365. Hvis vi går ind på OneDrive-appen, så er OneDrive egentlig faktisk bare der, hvor man gemmer alle tingene fra blandt andet Excel, OneNote, PowerPoint, som alle er nogle ting inden for fra Office 365, mener jeg. For eksempel her har vi lavet et budget på, hvad det koster at have en kattekilling i matematik. Så hvis jeg så overfører, så går den ind på Excel-appen, jeg har. Der kan man så starte nogle nye Excels. Og så viser den så her lige om lidt, at den kan lave nogle diagrammer, den kan plusse og minuse og nogle forskellige ting. Så der har vi lavet et budget. Der kommer et diagram her. Og der hjælper OneDrive jo ved, at når man så går ud af det her, så gemmer den af sig selv over på OneDrive, og så kan jeg finde den lige her meget nemt, bare ind under filer. Så kan jeg også gå ind under delt, og der kan jeg så se, der har jeg min lærer, Josefine, delt en mappe til klassen inden for OneNote, hvor at der så ligger en masse ting, som vi så alle sammen kan se, har hun sørget for. Så egentlig er OneDrive, det er egentlig bare der, hvor at man gemmer alle ting. Og det er rigtig nemt at gemme det, og det er rigtig nemt at finde det, så det er jo smart nok. Det var det for i dag, så vi ses igen næste uge, hvor at vi skal fortælle om noget nyt. Hvis du gerne vil have en OneDrive-konto, så skal du ind på internettet og have oprettet en. Det gør du ved at gå ind på onedrive.live.com eller søge efter OneDrive i Google. Så vil den dukke op her. Du vil derefter have muligheden for at tilmelde dig eller logge på. Så får du simpelthen et sted, hvor du kan lægge dine billeder og dine opgaver og alt, hvad du nogle gange har lyst til. Og hvis du nu har Word på den ene eller den anden måde, så kan du altid få adgang til dem. Husk at spørge din mor og far, før at du opretter den slags. I denne udsendelse har vi kun et spil. Flappy Wings. Her vil Siri fortælle jer om et af de spil, der virkelig kan drive en til vanvid, men som samtidig er hysterisk morsomt. Og så gør hun det på en måde, som i hvert fald fik mig til at grine meget højt. Hej. Min navn er Siri, og du ser DGPP TV. I dag vil jeg lære jer om den her app, der hedder Flappy Wings.
Du kender måske navnet fra Flappy Bird. Det sværeste spil nogensinde. Men der er sikkert nogen af jer, der ikke ved, hvad Flappy Bird er. Så lad mig lige forklare. Flappy Wings er en kopi af spillet Flappy Bird. Der er blevet kendt på grund af det sværhedsgrad. Spillet er enkelt. Du skal have den her lille fugl igennem nogle af de her små rør. Det er bare super svært. Desværre blev det originale Flappy Bird slettet fra App Store, efter at dem, der havde lavet det, havde brugt Marios rør uden at få tilladelsen. Heldigvis slog App Store nogle af de uoriginale blive tilbage. Det er dem, jeg har fundet. Men nu tænker du sikkert. Det kan da egentlig ikke være så svært. Derfor vil jeg selv prøve at spille spillet. Og så kan I jo selv se, hvor svært det egentlig er at spille spillet. Sådan her ser appen ud. Så lad os da bare gå i gang. Fancy musik. Jeg viser første runde af, hvor jeg prøver spillet. Lad os prøve at se, hvad der sker, når man taber. Okay, jeg er død. Man skal bare tabe flere gange. Lad os lige prøve det igen. What? Den skid? Okay. Nu kommer det her rør. Og jeg er død. Se, det er rigtig svært. Så lad os lige se på mit fjes. Nu sætter jeg den her video i speed, så jeg ikke behøver at sidde hele dagen og se på mig, der spiller det her spil. 3, 2, 1, begynd! Det var endnu sværere end Flappy Bird. Nå, men jeg skal ikke spille det her spil mere. I må gerne spille det her spil. I kan bare søge ind på App Store. Det hedder Flappy Wings. Og det er gratis. Der er nogle ting i det, der ikke er gratis. Men selve spillet er gratis. Men ja, jeg håber, jeg har en dejlig dag. Og måske får prøvet det her spil, hvis I vil have den nervesomme prøvet. Som jeg har fået. Men ja. Hej. Før vi slutter af med dagens sidste video, så er her et godt råd fra en af rollemodellerne. Mig selv. Husk, at hver gang du lægger noget op i skyen, eller på din Instagram, eller et eller andet sted, der har noget med internettet at gøre, så ligger det derude for evigt. Det kan godt være, at du synes, du lægger det et hemmeligt sted, men nogle gange så har sådan noget med at slippe ud. Man kan have en dårlig ven, der lige pludselig lægger det et andet sted, end man troede, eller ja, nogle af de apps, man bruger, de tager faktisk ens billeder og bruger dem til noget helt andet. Så derfor skal du huske, at når du lægger noget på internettet, så vær sikker på, at det er noget, du gerne vil have, andre skal se. Så igen, prøv lige at spørge din mor eller din far, hvis du er i tvivl. Men bare pas på dig selv og dine data. Så går vi videre til dagens sidste video, og nu skal vi faktisk i gang med at programmere. Katrine har været inde på den side, der hedder Hour of Code, og har øvet sig på at programmere sammen med Frost. Du kender Frost fra Disney. Men jeg tror ikke, du kender den som noget, du kan programmere spil med. Hej og velkommen til DigiPibi TV. I dag der skal du lære at programmere med Anna og Elsa. Du starter med at åbne din internetbrowser og søger på Hour of Code. Sådan der. Så går du ikke ind på den første, heller ikke den anden, men det tredje link. Sådan der. Der er en masse forskellige muligheder, for eksempel Angry Birds, Lightbot, eller Google Education. Men vi skal i dag programmere med Anna og Elsa. Du kender dem sikkert fra Disney-filmen Frost. Der ligger en masse vejledende klip
På engelsk, men dog med danske undertekster. Der er også noter, du kan gå ind og læse. Vi starter med opgave 1. Hej, jeg hedder Elsa Arendelle. Hjælp mig med at lave en lige linje. Herinde, der kører dit program. Så kan du se dine programmeringer. Herhenne, der er din værktøjskasse med alle blokkene. Herhenne, der er dit værksted. Mixestedet, samlebåndet kan man kalde det. Heroppe, der står, hvor mange antal blokke, du sådan cirka skal bruge. Til at starte med, skal vi orientere at gå ud i en lige linje. Så vi starter med at tage blokken, der hedder flyt fremad, 100 pixels. Og slipper den hen, når programmet kører. Du kan se, der kommer sådan en lille trekant, orange trekant. Når du slipper den, så klikker vi sammen. Så prøver vi at se, om det virker. Og hun går fremad en lige linje. Det er simpelthen fordi, du har programmeret hende til det. Ja, der kan du se koden, som det giver, som man kan bruge i JavaScript. Det bruger blandt andet alle de høje universiteter i England. Så du har simpelthen programmeret det her stykke linje. Tak for at vi tager lige en til opgave. Nu lad os se, om vi kan lave to linjer, der er en 90 graders vinkel til hinanden. Du skal bruge drej og flytte blokken. Der skal du simpelthen bruge tre blokke, kan du læse det op. Vi skal hen til at gå ud af en lige linje, så vi tager fremad og slipper den der. Klik. Og så skal vi hen til at dreje i en 90 grader vinkel til højre. Så det er den her. Klik. Og du kan se, at man kan ændre til højre og til venstre her. Der er dog også en blok med venstre, men ja. Og så skal hun til at gå fremad igen, så vi tager fremad og klik. Så tager vi en blok clear. Det klarer du også meget godt. Der kan du se koden igen, du har skrevet. Så det er simpelthen en masse opgaver herinde. Der er 20 små opgaver. Men at prøve med Angry Birds og se alle de små videoklip. Så du har måttet have en rigtig god fornøjelse. Hej hej. Så vågnede den. Hvis ikke det var fordi, at jeg bruger min mobiltelefon til noget andet, så havde jeg givet den en tur, mens I så på det, men det må blive en anden gang. Nu er vi færdige for i dag, men husk, at der stadigvæk er en konkurrence i gang resten af måneden. Det er sådan, at hvis du tager et billede af dig selv med din yndlingsapp og lægger det op på Instagram, Facebook, Twitter, og husker at lave hashtag DigiPippi, hashtag konkurrence, så har du chancen for at vinde en fantastisk DigiPippi-kup. Og når jo, i næste uge så åbner vi vores helt egen pige-Minecraft-server. Det er rigtigt, kun til piger. Og hvis du gerne vil være med til den, jamen så er det på tide, du kommer ind og opretter dig inde på DigiPippi som bruger. Jeg lover, vi skal nok få det rigtig, rigtig sjovt, og jeg begynder at bygge på den allerede i morgen. Ha' en rigtig, rigtig god uge. Ha' en rigtig god 14 dage. Og så ses vi igen.